Jeg kender rigtig mange, der er kede af at strikke brang, og jeg tror, det er fordi, at det måske nogle gange er svært at holde spændingen. Og så, hvis ikke man gør det, så bliver der striber i strikket, så kan man sådan se, fordi man strikker løsere på bagsiden, man gør på forsiden. Jeg har en teknik, som jeg tror er sådan genetisk, fordi jeg kan se min mor og min mormor gør det samme, eller min mormor gjorde. Jeg synes, det er meget akavet for mig, og hvis jeg skal om at hente tråden bag ved pinden og simpelthen skal løfte over, det tager frygtelig lang tid for mig, hvis jeg skal det. Nu skal jeg lige have strammet den der. Så den måde, jeg gør det på, det er simpelthen, kommer helt automatisk, så lægger jeg tråden op over, så strikker jeg. Det er den ene ting. Den anden ting er, når jeg har strikket massen, så giver jeg sådan en lille nyk, en lille ryg. Pinden, eller undskyld, tråden, den ryger automatisk om foran pinden. Og så giver jeg det der lille ryg. Og så, når man har gjort det et stykke tid, så kommer det til at ligge i hånden, og så nu tror jeg sådan, at jeg får den strammet for meget. Men det handler lidt meget om den spænding, man har. Men op, over, ryg, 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 ryg. Man kan faktisk ikke se, at jeg giver det lille ryg, men det gør jeg. Og når man gør det på den måde, eller når jeg gør det på den måde, så får jeg så faktisk en pæn glat overflade med strik.